Er det vigtigt for dig at være aktiv i kommunalvalget? For mig er det. Jeg synes, kommunalvalget er rigtig vigtigt, fordi det er det, der styrer alle vores skoler og gymnasier og sådan nogle ting. Jeg synes, det er et vigtigt valg. Også, det bliver lidt undervurderet, hvor vigtigt det er. Altså, det er altid ens lokalområde. Så ja, det er det. Når du nu kigger på dine medstuderende på gymnasiet, savner du så noget mere deltagelse i den her valgkamp, eller er du godt tilfreds med det, de unge gør? Øhm, jeg synes, hvis vi kan tage ud for stemmeprocenten sidste gang, der synes jeg, det var noget sløjt, at den var så lav. Og der er blevet gjort en masse, for at den er blevet højere, en masse kampagner og sådan noget. Så jeg håber også, at folk tager mere stilling til det. Og jeg ved, at folk har en holdning. Når man snakker og diskuterer alt, hvad man diskuterer, så har folk altid en holdning til det. Så det der med, at folk ikke ved, hvad de skal stemme, det er jo bare fordi, de ikke, ikke lige ved, hvad parti, der har de holdninger, som man selv har. Så jeg synes, folk er okay med. Og jeg tror måske, det der med, at de ikke stemmer, det kan også være, fordi de ikke gider. Jeg tror egentlig inderst inde godt, de ved, i hvert fald hvad retning de vil stemme.